Goddag og velkommen til endnu en dejlig omgang af mig og mit handicap. Jeg er din vært, Rasmus Nielsen, og denne halve time skal nu handle om Tourettes syndrom. Og jeg har igen i dag fået to super eksperter med, nemlig André og Laura, der begge to har Tourettes syndrom. Og nu sidder du og tænker, Tourettes syndrom, er det ikke noget, jeg har hørt før? Men du kan måske ikke lige huske, hvor du har hørt det fra. Vi har slået det op i en ordbog. Det kommer her. Tourettes syndrom er et medfødt handicap og en kronisk lidelse, som er kendetegnet ved ufrivillige motoriske og verbale tics, for eksempel i form af bevægelser, ryg, trækninger eller lyde. Det kan for eksempel være trækninger i øjnene, spjætten med arme og ben og pludselige lyde og ord, som personen ikke selv kan styre. Mange oplever en stikkende eller kløende fornemmelse i kroppen umiddelbart efter ticsudbruddet. Årsagen til Tourettes kendes ikke endnu med sikkerhed, men man ved, at Tourettes skyldes en forstyrrelse i hjernens signalstoffer. Der er også andre adfærdssymptomer forbundet med Tourettes. Man kan blandt andet have en kort lunte i form af vredesudbrud, koncentrationsbesvær, være hyperaktiv og motorisk restløs. Synes I, at den her definition passer på jeres Tourettes, Laura, for eksempel dig? Jamen, altså, jeg kan i hvert fald godt kende det der med vredesudbrud. Jeg har fået at vide af mine forældre, at jeg var sådan et barn med en meget kort lunte. Og ja, jeg kan stadig godt nogle gange mærke, at der kommer nogle situationer, når jeg er meget træt eller sådan noget, hvor jeg har meget kort lunte. Så det hænger helt klart sammen med mit, tænker jeg. Okay. Og det er derfor, at jeg nogle gange virkelig kan blive sur, ikke? Ja. Hvad med dig, André? Jo, det passer mange ting rigtig godt, i hvert fald. Der er de her jo ufrivillige lyde og tics, og så også nogle gange kan temperatur mange, eller lunden være kort. Hvad er tics? Tics, det er simpelthen bevægelser, flere forskellige enkle bevægelser, som man så kan se, sådan spjætten med armene eller sådan noget, som der bliver beskrevet. De fleste har jo så kunnet styre alle ticsene, så det bliver mere jævnt fordelt. Ved Tourettes syndrom, der er ligesom, at signalerne, en overproduktion af dopamin, ligesom får simpelthen givet sådan i doser ukontrollabel med tics. Tak for den definition, André. Det var større med en godt forklaret, vil jeg sige. Nu har jeg jo været lidt fræk og bedt jer om at tage barndomsbilleder med. Hvordan blev dit handicap opdaget, André? Mit handicap blev opdaget, da jeg var 17 år, da jeg kom til ungdomspsykiatrien i Næstved. 17 år er alligevel sent. Ja, det er fordi, at Tourettes syndrom er rigtig svær at opdage, fordi at den hiver jo. Man skal forestille sig, at man har både ADHD, OCD og Asperger syndrom og alle de her ting. Det er nærmest om, at Touretten har nærmest kopieret en hel masse ting derfra, og så bliver det blandet sammen, så det er rigtig svært for fagfolk at finde ud af, hvad det er. Men så fik jeg da at vide, at det var Tourettes syndrom. Jeg fik ellers at vide, at jeg var mentalt retarderet sådan fra starten af, og det gik jeg rundt og fortalte. Jeg kunne ikke sådan se, hvad det forkert var i det. Min far, han var lige ved at tude, hver gang han hørte om det, eller sådan noget. Og så sagde han, jamen det er du ikke. Så tænkte jeg, hvorfor i verden er jeg ikke det? Altså, nu har jeg fået at vide af lærerne, at nu er jeg mentalt retarderet. Kunne man så ikke være tilfreds med det? Det viser så senere hen, at det at være mentalt retarderet, kunne man ikke engang føre en sådan en samtale, fordi man var sådan asocial i det eller sådan. Okay, men det kan du jo. Men kan du forklare det her billede her, der kommer heroppe, hvis du lige vender dig bagom her? Der er jeg på terrassen hjemme i baghaven, og der har jeg fået en hvid bamse. Og der kan man jo ikke se, at du har Tourettes. Det er jo rimelig usynligt på det her billede. Nej, fordi at i sådan en lille alder der propper man ikke sådan diagnoser på børn. Fordi at der skal
børn lærer at udvikle deres motoriske evner og hvad det ellers er. Så det er sjældne tilfælde, at man allerede helt dernede får en eller anden diagnose. Men man havde sådan øje for, at der var nogle ting, fordi jeg havde sådan meget, sådan, jeg kalder det for dulevi-hænder, hvor jeg har sådan spredt hænderne sådan der og tommelfingeren ind sådan her. Det havde jeg meget dengang. Hvad med dig, Laura? Du har også taget et billede med. Ja, der sidder jeg sammen med min far på godt. Malta. Godt billede. Ja, jamen jeg har altid haft et meget godt forhold til min far. Og vi sidder nok bare og kigger lidt ud over horisonten og hygger, og der er ro på. Og det er tit, når der er ro på, at jeg så får min tekst, hvor jeg gnider mig i hænderne eller sådan noget. Fordi jeg bare er glad og afslappet. Ja. Så det viser rimelig godt, hvad der ligesom skete med mig, da jeg var barn. At jeg meget havde de her tekst med hænderne, hvor jeg gned mig i hænderne. Hvordan blev du så opdaget? Jamen, altså jeg blev udredt, eller hvad man skal sige. Jeg kom ligesom ind og fik at vide, at jeg havde diagnosen Tourette, da jeg var 15-16 år. Og altså, de opdagede allerede, da jeg var 2 år, at jeg havde nogle tics. Og jeg tror, at jeg kan være enig med Andrea om, at det er også rigtig godt, at børn ikke får en eller anden diagnose for tidligt. Fordi det kunne ødelægge barndommen, at man sådan ikke bare er et barn, men man er en eller anden diagnose. Men hvad sagde de til det, dine forældre, at du havde Tourette-syndrom? Altså der, da jeg var de der 15-16 år, de synes jo bare, det var fedt, at der var et eller andet, man kunne kalde det, sådan så okay. At jeg havde noget, hvis folk spurgte i byen. Nu begyndte jeg jo der som 15-16 år at gå i byen, så hvis jeg mødte nogen, mens jeg sad og drak en øl, at jeg kunne sige, jamen det er fordi, jeg har Tourette-syndrom, at jeg lige knipser, eller jeg lige knider mig i hænderne, eller et eller andet. Ja. Altså at der var en grund til det. Ja. Hvad med dine forældre, André? Hvordan reagerede de på dine tjeks? Jamen, de reagerede med, at det var sådan var positivt, fordi at både det var sjovt, og at jeg var glad, når jeg lavede de der tjeks og så videre der. Jeg er altid blevet beskrevet som en glad person. Så de har taget det meget pænt, faktisk, i hvert fald. Men hvad for en situation fandt du sådan ud af, at du har noget? Hvad kunne det være for nogle situationer? Det kunne for eksempel være, når jeg er spændt på noget eller glad, så laver jeg mange tjeks. Der. Oh. Hvordan fandt du af dit handicap? En konkret situation med det? Nogle konkrete situationer. Ja, du, hvad med dit temperament? Ja, altså der var i hvert fald nogle gange, hvor jeg følte, at sådan, hvis jeg drak for meget, så kunne jeg godt blive meget sur. Og det er også derfor, jeg sådan nu har valgt at ikke drikke så meget. Jeg kan sagtens drikke et glas vin eller en øl, eller sådan, men jeg drikker mig ikke helt vildt fuld nu, fordi så føler jeg ikke, at jeg kan styre mit temperament. Og det er ubehageligt. Hvordan havde du det med det i gymnasiealderen? Jamen, jeg havde det fint nok med det. Altså, man kan sige, det skabte jo noget opmærksomhed at have Tourette, og det var faktisk ret fedt, okay. Fordi jeg følte, at alle på gymnasiet kendte mig på en positiv måde, heldigvis, fordi at jeg ligesom fandt ud af, hvordan jeg bare skulle fortælle alle folk om, at jeg havde det, og det var der ikke nogen, der synes var mærkeligt. Okay. I har taget en dims med. Og hvis vi prøver at starte med dig, André, hvad for en dims har du taget med? Jeg har taget det. Jeg har taget en kuffert med, eller sådan en bongar-taske med. Som jo er en taske med hvad? Det er en taske fyldt med forskellige arbejdsredskaber i forhold til at være fotograf. Hvordan hjælper tasken dig i forhold til din Tourette-syndrom? Jamen, tasken hjælper mig i forhold til Tourette-syndrom med at at den er god kvalitet, holdbar der. Så du kan godt få nogle tics, og så den stadig holder? Det er det, du siger? Ja, altså. Jeg kan godt få nogle tics, eller komme til at, sådan at tabe den og så videre, uden at den sådan tager skade hurtigt af det. Ja, hvad med dig, Laura? Hvad har du taget med? Jeg har fået den her bold for ligesom at vise, at man kan bruge en bold, hvis man har Tourette. At man ligesom, jeg har for eksempel sådan noget, hvor jeg piller ved mine neglerødder. Og det er jo sådan, som min far i hvert fald altid siger, det kan ødelægge nerverne. Så det er jo ikke særlig rart, hvis man går og har ondt i nerverne, så skulle man måske hellere bruge en bold. Ja.
Så den kan jo bruges til at trykke lidt på, sådan så hænderne laver noget andet end at pille i neglerødderne. Ja. Hvad synes I er det værste ved jeres handicap, Tourettes? André, hvad med dig? Det værste ved Tourette-syndrom, det er, at den går helt ind og forstyrrer eller ødelægger nogle af de planer, man har. Og man kan ikke engang forudsige, hvornår det kommer. Det er den der usikkerhedsmoment, der er i det. Så hvilke situationer kunne det opstå? Jamen det kunne for eksempel opstå af, at man har de der tics der, at pludselig så kan man jo få pande i en anden person en, uden at det var med vilje. Okay, men i hvilke situationer har du haft det allersværst med dit handicap, Tourette? Det har nok været i pressede og stressede situationer. Ja, på en togstation? Både på en togstation, men også i forbindelse med min fritidsinteresse, Saxkabings Tamburkorps og Brassband, hvor man ikke for eksempel her ligesom et specielt sted kan tage tingene sådan langsomt. Nogle gange så skal det køre sådan, og så er der ikke tid til noget lige at falde ned på jorden. Okay. Hvad sker der så? Jamen så får man tics, eller så begynder jeg i hvert fald at tænke negativt om tingene, i hvert fald sådan tanketiks, de gider heller ikke at vente på en, fordi at ditten eller datten, eller det hele skal køre så hurtigt og så videre. Hvad så med dig, Laura? Hvad har det været sværest at have Tourettes for dit vedkommende? Altså, nu prøver jeg at tænke, at det der måske er værst nu, er at jeg for eksempel gerne vil være skolelærer, og jeg vil jo gerne tage seriøst. Ja. Og så håber jeg da ikke, nu snakkede du om det der tidligere med, om man kunne blive drillet eller måske endda mobbet af at have Tourette. Og der er det, jeg kan da godt se, hvor stride børn nogle gange kan være. Så jeg har da måske en eller anden idé om, at det kan da være, der er nogle børn, der ikke vil kunne forstå, at jeg har Tourette-syndrom. Og så måske vil kunne drille mig lidt, fordi der er jo børn, der driller deres lærere. Men jeg må bare få det bedste ud af det og fortælle børnene om det. Og ja, jeg håber, at det nok skal gå alligevel. Men det her med ikke at blive taget seriøst. Men før snakkede du noget om alkoholen, om noget om at drikke? Ja, ja, men helt sikkert. Altså, i forhold til alkohol, så er det selvfølgelig... Men det synes, jeg synes egentlig ikke, at det er et problem, at jeg har skåret ned på alkoholen. Det er jo bare godt. Men ja, hvorfor var det, du skar ned på alkoholen? Fordi at jeg nogle gange blev meget, meget sur. Nærmest troende, når jeg drak. Så du kunne måske ikke styre dit temperament helt? Nej, overhovedet ikke. Nej, okay. Nej. Okay. Ja, men jeg vil sige tusind tak og hold da op. Jeg har virkelig lært meget i dag om mange forskellige ting, i mange forskellige situationer om Tourettes. Fordi vi skal til at runde af nemlig. Og jeg vil sige tak til dig, Laura, og tak til dig, André. Og husk, kære seere, hvis I gerne vil høre slutningen, skal I se med i andet akt af mig og mit handicap om Tourettes syndrom. Og hvis ikke du har fået set starten, hvis du ikke har fået set det her program, kan du se det på tv-glad.dk.